prøve omkring Frederikshavn, Sæbykanten, det der hedder en vinderklasse for stående hunde. Og det er egentlig en konkurrence i at gå på jagt, finde fugle. Det er fasaner, snæpper af, hvis der tæller i dag. Vi bliver sluppet parvis, og så har vi en dommer med, der vurderer kvaliteten af det, vi præsterer. Lykke med det. Vi er i gang med at matche om at være bedste hund i dag nu. Nu har den puden. Halen står helt stille. Der kom sinke. Kom! Der var et par. De har 11 hunde med, der skal konkurrere i at gå og forsøge at finde fugle. Man kan godt vinde uden at finde fugle her over middag. Så vurderer man på, hvor godt de dækker marken, hvor høj fart og stil, kalder man det. Vi skulle lige matche den sidste etter her, der ikke har været ude før. Han tager to slag lige op på det her grønlæhegn, og der står han lige pludselig for fasan. Og det var det rigtige tidspunkt over. Rejser på ordre, komplet rolig op og skud, som vi gerne vil have, og de skyder. Den står rigtig godt. Ja, Ellemann. Det har været en fornøjelse at så prøve at holde den første vinderklasse op. Det er rigtig positivt. Vi har ekstremt mange fugle, og det er nok også derfor, at det går som det gør. Så tak, og jeg håber, vi kan blive ved med at lave det her.